social. Forskellen på de forskellige hundesorter er jo blandt andet den sammensætning, man har fra han- og hundeblomster fra de forskellige regioner. Så giver vejret, klimaet, det giver sit bidrag. Og når vi taler om de sydeuropæiske kontra de, eller også de europæiske kontra de amerikanske, så de fleste amerikanske kommer fra områder med meget varme, meget sol. Og det giver nogle så meget kraftige hundesvaner. Og så er de udvælget, det er jo gennem sorter, og det er jo et kæmpe arbejde, man har hvert år, hvor man udvælger planter, sår nogle nye, laver nye sammensætninger af han- og hundplanter, og et kæmpe arbejde, som amerikanerne gør. De laver jo 5, 10, 20 forskellige sorter hvert år. Og det har vist sig igennem de sidste 10 år, siden deres ølrevolution, og det har vi jo taget til os, at efterhånden så bruger vi jo meget sorter, som kommer fra Oregon og Washington. Washington, det er jo hovedsageligt Yakima-området, som giver de her solide humler. I smager på nogle øl senere af mine, som det er Yakima-humler. Centennial kommer fra Yakima, Cascaden kommer fra Oregon, og Citra, så vidt jeg ved, er det også en Yakima-humle. Og det er kraftige humler. Hvor noget engelske humler, det er gamle, traditionelle sorter, som er mildere i smagen. De kan godt have masser af alfasyre, de kan godt være bedre, men det er ikke helt den samme pondus, de har. Det er mildere, og lige så vel, de tjekkiske typer, som man bruger til pilsner, det er jo SARS-humlen og den slags, og de sorter, det er jo 4% alfasyre, og de er mere milde igen i aroma og bitterstoffer. De sydtyske er også milde, undtagen, der er jo selvfølgelig høj alfa-typer, men det er mildere. Så hvis vi vil have øl med sådan en kraftig humlesmag, så er det typisk de amerikanske. Er det det, du vil have svar på? Ja. Og det her, det er jo en amerikansk IPA. Ikke en dobbelt IPA, men en enkelt IPA. Den er kun 6%, eller 6,4%. Jeg har ikke så mange informationer om selve ølen. Alle den er på 8,2%. Normalt så på det bryggeri, som Erik Toft arbejder og brygger, det er Schönrammer Brauerei i Bayern. Tæt ved den østrigske grænse på Salzburg. Men Schönrammer Brauerei laver selvfølgelig traditionel øl, som alle andre bryggerier gør, hvor det er typiske pilsner, helles og bock og weissen. Og så kan han få lov til at muntre sig med at lave de her lidt anderledes øl. Han har blandt andet lavet en sæson, en imperial stout, og så denne her IPA på 8,2%. Og jeg synes, vi skulle smage på den. Ja, det kan godt være, at det i forhold til tysk opfattelse, så er det en IPA. Men ja, det er den lettere genre, men den er dejlig, den er vidunderlig. Hans forældre er jo fra Aalborg. Så jeg, der er fra Aalborg, kan jo tænke lidt på familien Toft. Ja. Jeg kender dem ikke. Ja. Ifølge det, jeg har fået fra Torben, så han kender dem. Så Erik, han er, Erik Toft, han er medlem af det tyske Hop Growers Association, som er en gruppe af humledyrker i Tyskland, hvor han selv er en del af i ledelsen. Så det er jo interessant. Ja, det kan jeg også godt finde på.
Skål, jeg synes ikke, der bliver helt så meget op. Nu skal vi over til min egen øl. Og det er jo spændende, synes jeg, fordi jeg sprang jo ud af ølskabet for en 3 år siden og blev professionel. Jeg er håndbrygger igennem mange år. En 7 år, 9 år. Jeg er almindeligvis elingeniør, og det vil sige, det ligger jo ikke sådan naturligt, at man skal holde øl. Men så stoppede jeg med at arbejde, så læste jeg til diplombrygger, og så begyndte jeg at brygge øl i Randers i december 10. Og den første øl, jeg lavede, det er den, vi får bagefter, og i januar og februar, der lavede jeg så Hopheden, som vi får nu. Hopheden er en... Ja, lad os kalde det en inspirationsøl fra Russian River. Jeg var i San Francisco i 8. Og der tog jeg sammen med Jan Klarskov og min lillebror derovre, og så tog vi til Russian River, som har en fantastisk lille bryggeri i Santa Rosa. Der har de plejet The Elder og The Younger. The Younger er på 10% cirka. Og de ældre, det er en 8%. Og den vi får nu, det er en 8%, som... jeg synes, den øl vi fik, det er hos Russell River, var så fantastisk, at den vil jeg brygge. Det ved jeg ikke. Du siger kø, det er nok de ældre, ikke? Ja, det er den ældre, det kunne brygge en gang om året. Ja. Ja. Men det er lige meget. Det er gudeøl derovre. Jeg har så... De har ikke brugt så meget Columbus-humle, som jeg har gjort. Men det er jo en 8% øl. Det vil sige, at jeg skulle lave en amerikansk inspireret dobbelt IPA med masser af humle, alt hvad den kunne trække. Og så får man jo typisk sådan noget lidt sødligt, lidt fyldigt øl. Så jeg tænkte, nej, vi skal fylde noget i. Jeg vil ikke fylde sukker i. Det kunne være godt. Men jeg har kommet majs i. Den er brygget på 10% majs. Og det er jo sådan lidt fyfyagtigt i branchen. Men hvorfor skulle jeg ikke kunne brygge med majs? Det gør Harbo og andre. Det er der jo ikke noget underlig. Så der er 10% majs. Det tynder øllen lidt, så den er mere drikkelig. Så... Man får en let drikkelig øl, en tyndere øl, ikke helt så tynd som Budweiser og Miller og den slags, men alligevel lidt tyndere øl, og så masser af humle. Alt det humle, det kan tygge. Der er cirka brugt 30 kilo humle til 2.000 liter. Det er Columbus, Centennial og Simcoe. Mest Columbus, aftens tema. Det smager rigtig godt. Så. Godt. Ja, den er god. Du får rosbær! Tak for det. Ja. Er det uvant? Den er god. Tak. Jeg er desværre blevet tør for ølen, så nu tager jeg til Randers igen her i næste uge og får lavet, måske, jeg ved ikke helt hvor meget jeg får lov til, 1.000-2.000 liter, kun til fadøl. Ellers har jeg ikke til videre haft den på flaske. Så jeg håber, den kan serveres på nogle barer rundt omkring. Men Russian River, og specielt amerikansk øl, er en stor inspirationskilde for mig. Og specielt den sidste øl, denne her øl, og de næste vi får, er jo amerikansk inspireret. Er det video, eller er det film? Og jeg har nu efterhånden været over en 4-5 gange, og det er helt sikkert, at det her det er ikke det sidste øl, jeg kombinerer med amerikansk humle. Så har jeg fået nogle spørgsmål i pause.
omkring, hvordan man dyrker humle. Og hvorfor jeg har i princippet, eller hvordan jeg har min humle. Så er jeg ikke helt... Ja. Er I interesseret i at høre det? Ja! Godt! Så skal der være lidt ro. Ja, så må du melde dig ind i en roklub. En roklub? Det er landmænd. Nu synes jeg, at han begynder at minde om hende det og med generalforsamlingen. Nej, en roklub. Det er rigtig klog. Den der multivænderen. Ja, jeg kan ikke. Jeg dyrker humle i Bjergerskov. Ved Køge, ja. Det er måske rart at vide for nogen, der ikke er helt lokalt kendte derovre. Og jeg har valgt et stykke jord med fuldfed jord, fuldfed muld og lidt ler. Jeg har nogle planter i Stenløse, hvor jorden er ikke helt så god. Det er moræne ler. Og der er en lille smule koldere i Stenløse. Så derfor så har jeg valgt at lægge det nede i sådan et lidt bedre klimabælte. Der er sådan et mildt område fra Midtjylland hen over Fyn, hvor det er rimelig fornuftigt at dyrke humle i. Carlsberg havde for mange, mange år siden, i 50'erne, en mark syd for Herfølge. Og det er i det område, nu det her det er Bjergerskov, men Bjergerskov og Herfølge i den sammenhæng er meget tæt på hinanden. Og jeg har så igennem de sidste 5-6 år forsøgte mig med forskellige sorter. Og Per Kølster, som er en af mine bekendte, har prøvet at overbevise mig om, at jeg skulle have danske sorter. Masser af danske forskellige sorter, vingesorter og lignende. Men jeg har ikke kunnet se lys. Så derfor så fik jeg nogle forsøgsplanter hjem, nogle småplanter fra England. Og det er jo dem, jeg så har fundet ud af at give større udbytte. De har en kraftigere smag, aroma. De har en større alfasyreindhold, som er vigtig for øllet. Så derfor så har jeg nu iskendt Challenger, Phoenix, Northstar, First Gold og Fokkel i produktion. Og de danske sorter, de giver ingenting ved siden af. Det, som der blev spurgt om, det var, hvad det krævede, hvis man skulle have det i sin have eller andre steder. Og hvorfor jeg har lige de sorter. Ja, det er jo klimaet. Danmark, det er jo svært at vide, hvad er udbyttet, man får. Hvordan er smagen i de sæsoner, der nu er. Ikke? Vejret herhjemme er jo ikke stabilt. Marken er etableret i 9. 9 var et fantastisk år. Varmt, solrigt. Og helt hen til høst i september gav det en vidunderlig smag. 10, det var en katastrofe, oversvømmelse på marken, ingen høst, stort set. Sidste år i 11, der fik vi også masser af regn i august. Og det var en ren held, at der kom humle. Fordi det blev varmt sidste september og i begyndelsen af oktober, så der fik jeg Challenger og Northstar og lidt Phoenix. Men ellers havde det også været en katastrofe år. Så derfor, så hvis man skal have humle i Danmark, så må man håbe på det bedste. Og det er lotteri. Men der er jo nogle idioter som mig, eller naive fjolser, som synes, vi skal prøve noget. Og derfor så har jeg investeret en hel masse penge i den her mark. Og jeg vil meget gerne hjælpe andre, hvis der er nogen, der gerne vil have lidt stående på en lille mark eller en have, eller hvad det nu kan blive til. Og derfor så, jeg har sorter, som giver god aroma, jeg har sorter, som giver bitterstof, og så er der nogle sorter, som giver begge dele. Det er jo engelske sorter, men det er under danske klimatiske forhold. Så det giver ikke helt det samme som England. Jeg får masser af alfasyre, altså bitterstof, ikke altid så meget aroma.